Det, nu har man fat i højre hånd, så kommer det et skridt frem, og så kommer der en ny, som man tager i venstre hånd, og siger på død. Og sådan går vi videre derud af. Frem til den næste side på død. Man starter med at tage et højre hånd, og så går det ellers sådan næsten, der er sådan set ud. Skal der komme en eller anden her? Ja. Prøv lige at gå tilbage til jeres starten igen, den I havde før. Så prøv lige at stille, og så tager I, så tager I, I højre hånd og siger gang. Hej, tak, goddag. Så spiller vi, og så går I frem til den næste, så siger goddag med venstre hånd. Den kommer her. 1, 2, 3. Nu danser I polka.